jeg nu skal slukke, hvad gør jeg så hjem? Prøv bare for det her. Du svarer ikke på alle de lignende. Ja, det er jeg vanskelig at sige dig. Og hvis jeg skal få nogle mammaliens, hvad gør jeg så? Ja, det må man også gøre. Det er jo sådan, at jeg ved det. Så går jeg bare ned på det.